Oh, hi Folgens! Oh, hi Folgens! Willkommen! Wow, okay. Wow! Willkommen til... Blindbags, eller lootboxe, eller hvad end man vil kalde den. Og ved I hvad? Vi har haft lavet sådan nogle, hvor vi unboxer sådan nogle tiger nome, ikke? Og der har vi næsten altid de her dumme sådan, servietter og sådan noget. Det er altid servietterne! Hosa. Læsk! Hosa. Er spildt du? Nej, okay. Den var tom. Ups. Men som I ved, vi elsker at åbne de her lootboxer. Vi har haft åbnet rigtig mange fra Flying Tiger. Men vi hørte jo, at... At der var rigtig mange, der nævnte, at der også var noget i normal. Ja, så prøvede vi at kigge i normal. Det var der desværre ikke i de normale, som der var i Aalborg. I de normale? I de normale... Ah. Men ja, vi kiggede både i alle tre i Aalborg, og der var ingen af dem, der havde Lucky Bags. Vil du sige det igen? Vi kiggede nemlig i alle tre butikker i Aalborg, og ingen af dem havde sådan Lucky Bags. Indtil en skønne dag, hvor at vi havde fantastiske oller, som nævnte, at der faktisk var kommet de her lykkeposer fra normal over i byen i Aalborg Centrum. Ja. Og de var lige kun lige kommet, og vi tænkte bare, okay, vi nakker de her. Eller vi nakker dem ikke, vi køber de her. Vi køber dem. Bare roligt, vi har ikke nakket dem. Nej, overhovedet ikke. Så vi har prøvet rigtig meget lykken. Der står også bare, husk, lykken finder du, hvor du mindst venter det. Lykkeposer finder du i en normal butik, så det er sådan et... Too deep for me. Too det, deep står sådan for det står sådan her bagved. Det skal siges, vi har på ingen måde prøvet at regne ud, hvad der er i det her. Vi tog faktisk bare to random, og vi har taget en lille en, der er sådan en lille en, der koster 28, og vi har en stor en, der koster 48, hvis jeg kunne skrive forkert. Der er en god grund til, at vi har givet samme i den, fordi vi ved jo alle sammen godt, hvis vi spørger jer derude, hvem der skal have hvad. I må godt lægge en kommentar ned i bunden med, hvem det var, I synes, der skulle have den store pose. Men jeg vil nu sige, jeg tror allerede lige så godt, vi kan erklære, at vinderen havde været samme, fordi men det selvfølgelig ved det, at hun skal have en større pose. Men ved du hvad? Det er altid det mest heldige og det mest fede ting, det ligger altid de små. Ja, det siger alle dem, der altid er skuffet over, at de ikke fik de store julekager. Hvad håber du på i de her poser? Jeg håber selvfølgelig måske på noget slik, ja, men det gør jeg tror, at der er rigtig mange... beautyprodukter, yeah. Fordi at hvis der er en ting, der er normal, så er det, at der tit er meget sådan make-up og sminke, yeah. Eller hårklemmer. Altså hårklemmer kan jeg godt bruge. Jamen skal vi ikke bare lade være med at trække tiden ud og bare prøve at åbne? Åbner vi sådan, at vi tager en ting op hver især? Ja, det synes jeg. Okay, så. Min kommer nok til at tage lidt tid, og vi har ikke set, hvad der er i. Vi aner det ikke. Og vi har også prøvet at undgå at kigge sådan derude, fordi vi og ved godt, en ting, jeg kan sige med lykkeposerne fra normal af. Det var meget random, hvor tunge det var. Der var nogen, der var monster tunge, nogen, der næsten ikke var tunge og sådan noget. Så det virker til, at det ikke er det samme som med Tiger, hvor næsten alle var ens. Med. Vi fik bogstaveligt talt det samme. Ja, lige præcis. Okay. Jeg er klar til at tage én ting op. Åh nej, hvad er det her? Okay, jeg er også klar til at tage én ting op. Det blødt det første. Mit, det er en pose. Det er en blød gave. Det er ikke godt. Det er okay. En bamse. Er du klar? 1, 2, 3, nu. Hvad er det? Balloner? Det er balloner med lysdioder i. Oh my god! Okay, det er en fed nok ting. Jeg har fået funny socks. Funny socks? You just love them. Wait. You just love them. I'm loving it. Ej, det er vel okay. Det er sådan, at du ved, det er... Jeg er godt, altså, I ved nok... Virkelig? Jeg kan godt lide at have mærkelige sokker, og det med dem på, jeg... Nej, mine er ikke så mærkelige, dem jeg har på lige nu. Men jeg har sådan nogle, som, hvor det er... pomfritter og sådan noget. Og hotdogsokker. Hotdogsokker. Det er sådan noget sokker. De er vel okay. De er lidt kiksede. Men hvis indtil videre, der har du fået for 9 kroner ud af de 48. Oh damn, jeg kan godt lide priserne, der faktisk står der. De har glemt at lægge dem og tage den af, men jeg kunne ikke lige sådan pille den. Wow. Så kan faktisk også finde ud af, at de faktisk er så pengene værd. Det er 5 af dem her. Okay, det er da sejt nok med sådan nogle LED-balloner, eller lysdiode-balloner, eller hvad nu man kalder dem. De er ret funky. Det er okay. Okay, skal vi prøve at ja, lad os prøve at fortælle en anden spændende. Er du klar? Yes. 1, 2, 3. Hvad er det? Det er en parfume. Det er en parfume. Åh, skal vi ikke lugte, om den lugter helt, om den lugter godt? Ja, hvad er det her? Er godt. Jeg har baby lips. Åh, så kan du få babylæber. Hvad? Hvad er det? Det er faktisk solbeskyttende læbepomade. Der var en, der hedder, ja, faktor, der er en faktor 20 på. Det værste er, det er Maybelline faktisk. New York. Åh, det er mærker. Maybelline. Altså, jeg vil da i hvert fald sige, det er i hvert fald... Det værste, er det sådan noget, der du faktisk godt kunne få gavn af? Det kan faktisk være rimelig. Mener du seriøst, at det er fordi, at jeg har brug for at få solbeskyttelse på mine læber, eller hvad? Jamen, det var så bleg. Ja, det ved jeg godt, men det er jo ikke mine læber, der bliver røde normalt. Men det er sådan en moisture og fugtighed. Det er sådan en...
Det er en læb på mad. Det er smart. Det er faktisk nice nok. Det kan jeg godt bruge. Åh nej, hvad er det, doktor, det der så? Skal man fjerne hjertet? Åh, it works! Man kan bare høre på mig, jeg overhovedet ikke har styr på sådan noget her. Er det ikke sådan her, man det kan? Det lugter... Åh, den dufter godt! Okay. Den dufter lidt sådan... Den er det sådan, jeg ved ikke hvorfor, det lugter bare citron. Ved du hvad, med et eller andet. Citron? Ja. What? Så kan du lige så der er sådan en citron i den. Så kan du lige så godt få de der små citronpumper, hvor du kan købe i butikkerne og bare drukke dem på dig selv. Citronpumper! Så skal lige have noget, vi skal lige have noget make-up på. Pss, pss, så er der bare sådan en citron i siden. Så tror man bare sådan en citron ud over. Ja. Ej, den dufter faktisk godt. Jeg ved ikke, hvorfor den dufter sådan noget. Den er okay. Du ved, den dufter lidt af det dufter af, når man sådan skal på vej ud af døren til en fest, kunne jeg forestille mig. Ja, du ved, når man er i bussen, og man sidder foran hende der åbenlyst ikke kan lugte noget som helst, fordi hun bare... og bare det var helt ud over sig selv. Man har brugt en hal af dem der. Altså, den er vel egentlig okay? Jeg synes faktisk, den dufter godt. I approve this. It's not bad. Der er et serienummer på den. Der er et serienummer på den. Wow. Nej, der er det stregkode. Okay, skal vi fortsætte med den næste? Den er okay, den der. Den kunne være værre. Altså, der dufter godt lige nu, og jeg har ikke rigtig nogen parfumer. Ikke, at jeg kommer til at bruge okay, den til dagligt. Ja. 1, 2, 3. Nej, det er katteører. Og ved du hvad, jeg har fået en fempakke af sådan hårde elastikker. De er smarte, de der. De holder rigtig godt fast på hårde. Det har jeg faktisk brug for. Nå. Hallo? Hallo, det er min bog. Hvad vil du bytte? Nå, som du vil gerne. Vil du gerne bytte? Nej, jeg har ikke noget at bytte med. Jo, jeg har den her. Nej, hvor er du cute. Den er så lav postboksen, det her jo. Hvor ser du sød ud. Really? Det er min nye kæledyr. Jeg kalder den Sviskosaurus. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder den. En meget speciel art. Den er så. Ja. Jeg bliver nødt til at have et klip af det der. No. Jeg beholder den her på. Jeg har den lige i øret, jeg kan ikke høre noget. Kan du ikke alligevel? Og hvad? Ej, den er sød. Det skulle have været sort, det ville have været sødt. Du har i hvert fald fået sådan nogle her. Indtil videre vil jeg faktisk sige, det er sjovt, ikke? Der er faktisk ret meget i dem her. Der er mega meget. Altså, den her den er langt fra tom endnu. Der er ret meget i de her poser. Det er sådan, de er virkelig fyldt godt op med ting. Også de små er også fyldt. Er du klar? Okay. Den er tung, den her. Okay. Okay, det må være den tunge, den her. Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal vente med den. Okay, tag den anden i så. Okay. Sådan her. 1, 2, 3. Hvad? Nej, hvad er det for noget? Det er til at gemme smykker og sådan noget. En stjernesmykkeskrin. Ja, sådan et til at gemme sine kosmetiske ting. Fordi du er en stjerne, og fordi jeg har fået... Hvad er det? Det er en concealer. Ej, skal vi ikke prøve den på dig? Det er en den kan da ikke conceal en brik, den her. Er det ikke meningen med concealer? Er det ikke noget med, at du ved, at meningen er, at man ligesom kan, du ved, skjule for eksempel, at hey, jeg har en bums, og sådan noget, og... Du kan høre, han taler med erfaring. Jamen, der har det ikke mig, der gjorde det. Jamen, er det ikke det, der er meningen med en concealer, at du ligesom kan smule, du har en bums? Hvem har en hud, som bogstaveligt talt er pink? Men det er ikke så underligt, du kunne sælge den her, for det er jo åbenlyst ting, men det er jo ting, de ikke kunne sælge, ikke? Så det er sådan et... Jamen, hvem køber den her? Jeg kan da godt lide parfumen. Ja, how does this work? I don't know how this works. Hallo? Så skudder du, hvordan sådan noget virker. Jeg ved... Men jeg kan godt høre, jeg har ikke styr på sådan noget. Jeg ved altså ikke, hvordan det virker. Det kan ikke conceal noget som helst. Prøv at se, hvor lyst det er. Seriøst, prøv at se, hvor lyst det er. Det er mega lyst. Det kan da ikke. Men er det ikke meningen, du skal tvære det ud over dig selv? Vi lyder som sådan nogle rigtige amatører. Vi skal aldrig have beautybloggere. Min finger har ændret farve. Prøv at se. Det er jo ikke conceal, det der. Det er 100% din man skal prøv lige at tænke. Hvis det, ikke kan, og, hvis det er så bleget, ikke, at det ikke kan bruges på mig, så kan det ikke bruges på nogen. Men jeg er bleg. Må jeg ikke prøve at putte det på dig? Hvad vil du proppe det på mig? Hvad vil du conceal på mig? Min fregne, eller? Ej, lad være at dø. Nej, lad være. Du dræber mig søde. Mister du din vandighed? Vi skal også have på den anden nej, side. Nej, du dræber mig. Det er det, du gør. Ej, wow. Prøv at se, hvor dårligt det er. Nej, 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 nej.
Sådan, det er fint nok til det der, ikke? Men... Velkommen til Sammys Beauty Tips. Sammy, som har ingen erfaring. Oh, damn. Oh, baby. Oh, it looks so good. Oh, my God. Ej, nu ligner jeg en eller anden sådan en, der er en RuneScape-streamer, ikke? Hvilken RuneScape-streamer har det der? Der er en RuneScape-streamer, der altid ser sådan ud, at alle folk hader. Alle folk er bare hater på en helt vildt meget, fordi hun engang fakede, at hun havde kraft og alt muligt. Der er sådan mega mange memes med. I see. Du skulle næsten have de her ører på nu efterhånden. Ej, nej! Yes! Yes! Ja. Ej, nej, nej. Åh, det smagt! Nej. Åh, hvor er det smagt! Hvor er det forfærdeligt. Vi er langt fra færdige nu. Vi er ikke engang færdige, men jeg har allerede ødelagt, altså. Det er så smukt. Godt. Kan jeg finde noget, vi kan ødelægge dig med? Nej. Der er stadig mere den her. Hvad skal der for det? Der er også okay, mere okay, den det er det ikke så spændende, det jeg har fat i nu. Men... Jeg har måske noget spændende. Det er endnu mere spændende for dig. Oh. Fordi her ligger der endnu flere. Hårlystikker. Hvad er det? Håndcreme. Det er bare almindelig håndcreme. Det er Rønsbøl. Jeg læste som Robinson i starten. Jeg kan ikke rigtig se det. Rønsbøl. Ej, det er da smart nok. Hand cream. Det er faktisk ret nok at have i bilen. Og endnu flere hårde elastikker. For babies. Hvor mange hårde elastikker er der egentlig? Det er dejligt, at der er så mange hårde elastikker. Jeg bruger det tit derhjemme, så I don't mind. Jeg har alligevel brug for nogen anyway. Påføres efter behov. Nej. Så meget andre ord, du ikke har behov, skal du ikke tage det på. Så skal du bare lade være med at have det på. Det er bare sur. Hvad er det for en anvendelse? Påføres efter behov. Selvfølgelig er det efter behov. Så er jeg, du skal have det på. Er der mere i min? Der er mere i! Jeg har også mere i min! Der er stadig mere i min! Hold da op, hvor er der meget i de her! Hold da op! Okay, er du klar? Yes! 1, 2, 3 nu! Hvad er det? Mint Candy Flavored Lip Balm! Nej, hvad? Nej, jeg har den samme som den her. Jeg har fået en, der har smag i! Jeg fik en, jeg fik en med sådan solbeskyttelse, samme jeg har fået en med smag. Nå. Mint! Åh, lyder den lækkert! Åh, den lyder delicious! Den koster 40 kroner, kan man sige. Hvad har du fået? Jeg har fået øjenskygge. Lad nu være, hvorfor får jeg øjenskygge? Vi ved, hvad det betyder, folkens. Hvad farve er det? Dark blond. Jeg kan godt vende mig til cosmetics. Dark blond, det ligner mørk. Det er mørkegrøn. Dark blond, det er mørkegrøn. Så er det godt, vi ikke skal bruge den. Så er det godt, vi skal bruge den. Så er det godt, vi ikke har noget til at bruge den med. Det er derfor, man bruger sine fingre. Nej, det er derfor, man ikke gør det. Det synes jeg ikke, vi skal. Nej. Nej, jeg har allerede ødelagt søsk. Du bliver nødt til at tage din. Må jeg gøre det ved dig? Nej, det er du grøn, så nu gør det ved dig. Jeg gør det, du bare med det samme gulvstykke. Nej, please no! Okay. Noget for noget, okay? Hvor er det nu, man tager øjenskygge på hen? Er det ikke topmåde? Hvad? Er det ikke på øjenlåget? Jo, det er sådan, her mener jeg. Jeg ved det ikke, ej, hvor er du pinligt. Jeg ved, jeg gør så wow, mange spørgsmål. Wow, fancy grøn farve her, mand. Jeg har gjort det her før i postboksen. Nej, jeg forstår godt, hvorfor den her ikke er blevet solgt. Åh oh, nej, hvordan ser jeg ud? Hvem køber den her farve, seriøst? Jeg har set i videoer, der er nogen, der bruger fingrene til at putte makeup på. Jeg ved ikke med jer. Det er guldfarve. Der er tit mange, der har undret sig, hvorfor vi altid kigger på den her side. Og det er, fordi vi har en skærm, hvor vi lige kan... Se os selv, og så skal dårlig vane ved os. Det er bare sådan lidt smukt, det er bare sådan lidt. Prøv at se, hvor meget jeg er værd. Og se, hvor du skinner! Wow, så... min næs! Er det her mod i dag? Hvad sker der for det? Hvorfor ser det så kraftigt ud? Jeg ved ikke med jer, folkens, men jeg har sådan en lille drøm om at lave en collab med en beautyblogger, hvor man lægger makeup på hinanden. Jeg har sådan en lille drøm om det, men jeg har desværre ikke nogen beautyblogger, jeg er sådan tæt venner med, ellers så gør jeg så godt lave en collab, for jeg kan ikke finde ud af det. Så længe jeg ikke er med. Jo, du også med. Prøv at bare være sådan en testperson. Det kunne være så jeg kan godt lide, det hedder Single Baked Eyeshadow. Jeg kan også se, at man godt kan blive single lidt. Color? 118. Jeg er single i hvert fald, mand. Du er i hvert fald altid single, hvis du har det der på. Okay, ja, det er min sidste ting. Og jeg har flere ting endnu. Jeg har 2-3. Okay. Jeg har 2 ekstra ting mere. Jeg tager en sidste op. Hvad er det her? Soft Focus. Det er endnu en concealer. Endnu en concealer? Designet in Denmark. Made in PRC. Og jeg har fået en Hot Makeup Artist Brush. Nummer 4. Nå, var det måske lige til øjenskyggen, eller hvad? Måske lige til at tvære det lidt ud, I guess. Det, jeg ved ikke, hvad den her... Det er sådan... Hot makeup, 100% happiness. Ja, jeg har det. 100% happiness. Jeg har også bare okay. Kommet glad, det her. Hey, det er lidt mere din farve, er det ikke det? Det er nummer 3.
Hvem har også den der hudfarve, der du har på dig lige nu? Ved du hvad det her? Prøv at se, hvor chokolade der er. Det er faktisk din hudfarve. Det bliver faktisk mørkere. Det er faktisk, jeg tror faktisk, det er din hudfarve. Klar? Nej, det er ikke min hudfarve. Kom så. Jo. Så, kom så. Nu fjerner vi lige den lille, din lille skønhedsfejl. Ja, kom så. Herop med dig. Nej! Jo! Nej! Op med dig. Kom så. Jeg bruger den her mod dig. Jeg er lige glad. Kom så. Rund mod dig selv. Nu fikst. Kom så. Jeg fikser dig lige. Du kan ikke bruge det på min arm. Nej, ikke på din arm. Det gør lige. Du strømmer mere end jeg gør. Jeg vil ikke have make-up på. What a week. Jeg vil ikke have make-up. Du er allerede fyldt med alt muligt guldstøv, synes. Kom så. Jeg vil heller ikke guldstøv end at få. Kom så. Hvad vil du så gerne have fjernet? Så den er for mørk til dig, og... Okay, jeg er klar. Kan du tvære det ud? Jeg tror faktisk, du skal bruge den her til at tvære det ud med. Er det ikke det, de beregnet til? Hvad laver vi? Wow, du er blevet videre! Du er blevet videre! Hey, vi kan prøve at se, hvordan sammen hun ser ud, hvis hun var lys. Og hvad? Okay. Men jeg kan godt lide at være chokolade. Ud med mere. Jeg tror, jeg har to flere ting. Hot makeup. Det bliver varme med makeupen. Okay, hvad er det her? Relax. Brumadulolie. Pillow spray. Pillow spray? What? Ja, der står, det er pillow spray. Hvordan fungerer pudespray? Altså, man prøver det sådan en pude og sådan, at nu lugter det pude dejligt. Virkelig? Hvordan bruger man den? Åh, sådan der. This. Du skal bare en hånd, du ikke har brugt endnu, jo. Åh, den er kraftig! What are those? Den er mega kraftig! Det lugter sådan en avocado. Hvad? Avocado? What? Avocado? Jeg skal godt nok ikke have den på min pude. Det kan jeg i hvert fald godt love, jeg ikke skal. Relax. Den er for mig ikke til at slappe, den gør mig stresset, den lugt. Og så alle pigerne kommer til at løbe efter mig, svisk med den her på. Okay, så gør jeg bare sådan her. Ej, hvor lugter den. Nej, du skal ikke prøve det ansigtet på mig! Hvad er det, du laver? Du skal dræbe mig eller sådan noget? Det er syre, jeg bliver dræbt! Ja! Okay, jeg lugter den her dårligt! Jeg synes heller ikke, den er så delicious. Altså, jeg kunne bedre lide den her med hjertet her. Den lugter faktisk godt. Jeg ender med at bare blive sådan en juletræ af make-up. Juletræ? Hvad? Vi har en sidste ting, og det er den store ting, jeg har gemt til allersidst. Er I klar til det, folkens? Jeg er faktisk imponeret over en ting. Til trods for størrelserne på poserne, så var der faktisk næsten lige mange ting i. Sour shower gel med hemp. Med hemp? Hvad hemp? Bare roligt, guys. Det er ikke A. Det er et E. Bare roligt. Det, der står hemp. Ikke har. Den dufter faktisk godt, den her. Well, jamen selvfølgelig var der også en shower gel. Ja, det har jeg slet ikke regnet ud, at det kunne også være en shower gel. Hvad er det, der står på dem? Birthday her, boy? Der står pull. Pull. Den lyser allerede! Så er der fest! Så er der en kæmpe isfest! En kæmpe isfest. Jeg hader balloner, ikke? Jeg hader at puste dem op. Jeg hader at binde balloner. Jeg har aldrig kunne finde ud af det. Men jeg synes, at det gør så ondt at binde dem. Ja, lige præcis. But you did it. Okay, så ved jeg ikke, hvis noget, man skal tage den her. Jeg tror, ideen er, at så bagefter, så kan du klippe den. Hvem tømmer en ballon ved at klippe den? Alle tømmer dem dog. Det er normalt ved at... Jeg tror, det er på grund af, at den her den lysstol, der sidder der, den kan vist flyve. Nu springer den, hvis det er for. Okay. Men, why? Vil du have et klistermærke til at tømme den? Du kan da bare prikke et lille hul. Wow. Er der bare noget andet? Jamen, har begyndt at dufte godt herinde, synes jeg, alt den parfume. Ja, men med det her shower gel. Det er bare en helt almindelig shower gel. Shower gel? Gel. Jeg kan ikke tage, når folk siger gel. Det er gel. Ikke gel. Hallo, det lugter ikke af noget. Er det ikke bare sådan en standard? Det var lidt ligesom fra Tiger. Det er det mest standard, og det standard, og det standard. Oh my god, too basic for okay, me. Hvad med den her? Altså, jeg vil sige én ting. Lol, jeg kan godt lide, den har stadig den der stikker, der skal gøre, at man ikke kan stjæle den. Wow. Okay, kan vi ikke lide? Men så kan folk jo ikke stjæle den fra vores hjem, jo. Åh, det er faktisk smart. Lifehack. Er du træt af, at dine venner altid stjæler dine ting?
Hvad du ønsker dig, du ikke har venner længere? Og sæt tyverisikring på dine ting. Ja. For det virker hver gang. Så hvis den her den kommer ud for vores hjem, så biber den. Hvordan skulle du dog tage den her ud? Ligesom de der sakse, man skal bruge for at klippe en saks. Åh, den dufter godt. Den dufter som pebermynte. Ja, det er også det, den skulle være, jo. Det ligner sådan et bolsje. Eller sådan det der. Det ser ikke så godt ud. Åh. Oh. Det lyder ikke særlig lækkert. Ja, der er smag, ikke? Der er smag i den, men det er sådan lidt, du ved... Du ved, den er lidt akavet en, men det er sådan lidt... Yeah, det her det smager ikke af noget, jeg vil spise. Slikkede du på den? Nej, det gjorde jeg ikke. Gør det. Ikke lige min smag. Det er altså så trygt. Du har bare det der. Så er jeg ikke imponeret. Skal du have noget pillow relax? Tørstig, hvordan skulle den her nogensinde få dig til at relaxe med din pillow? Du kan slappe af med din min pillow. Åh, min pude, den er så fin og sådan noget. Så hvis du nu har et dårligt forhold til din pude, ikke, så spørger du bare det der på. Så kan du slappe af sammen med din pude. Jamen, ved du hvad, det må jeg sige, det er noget af en kollektion af ting, vi har fået os her. Altså, jeg vil sige, fra... de her bokse, de er nok meget sjovere for de er meget federe, men hold op, hvor var der mange tilfældige ting i. Altså, jeg vil sige, det er ret underholdende alligevel, vi har fået mange forskellige. Yeah. Jeg er i hvert fald læst allerede nu, tænker lidt, at hvis I gerne vil se os måske prøve en lykkepose igen. Så må I faktisk meget, meget, meget gerne skrive ned i kommentarerne. Ja. Og samtidig skrive i kommentarerne, hvilke af de her skønne produkter var de fedeste. Ja, det må I rigtig gerne sige. Yeah. Og faktisk det er sjovt, jeg synes faktisk egentlig, det var overraskende meget, man egentlig fik i den der den lille pose. Når man tænker på, den kostede 28, fik man faktisk meget af det mere. Der var kun sådan to mindre ting i forhold til en stor pose. Altså, jeg vil så sige, hvis du ikke er en pige, ikke, så er der altså ikke ret meget spændende til dig. Det med den samme kosmetik. Så. Ej, det var fint. Du ved, hvis du er en dreng, ikke, så er det nok de mest kedelige lykkeposer nogensinde. Du kan men... sige, at du har taget noget af det på, hvor ser du fin ud. Ja, jeg blev tvunget, ikke? Og du vil ikke have concealer på dit ansigt? Nej! Hvorfor ikke? Skal du ikke conceal? Skal jeg conceal dig? Du skal ikke conceal mig, skal du? Og den her børste her, ikke? Kan det være, den lige er til elektronik? Sæt det... Oh my god, hvor er du nørd! Kan lige se, at børste... Hvis nu den er antistatisk, så kunne den lige bruges til at børste en... til at børste en elektronik med. Ja, så har vi en nørd lige her. Ja. Vi vil sige, folks. Vi vil sige super mange tak for det vejse med den her omgang af lykkeposen med normal. Og vi håber, at I synes, det var rigtig, rigtig spændende at se os åbne dem. Og hvis I har lyst til at se os åbne flere af sådan nogle her, så må I rigtig gerne lægge et stort like. Og I må selvfølgelig også gerne skrive, nu der andre steder, der har sådan nogle poser eller kasser, eller for eksempel en pushing loopbox og alt sådan noget her, som I synes kunne være rigtig spændende at se, også prøve at åbne. Og så vil vi selvfølgelig meget gerne åbne tingene op og se, hvad der er i de her spændende ting, så du ikke behøver at åbne den her smager stadigvæk virkelig klamt. Den er virkelig ulækker. Den var lidt speciel. Baby lips, more like lips. Yeah. Men med i hvert fald, husk at abonnere til den her kanal og tryk på klokken, hvis I gerne vil have notifikationer om nye videoer. Yeah. Og så tror jeg, vi har så meget med at sige, udover at sige rigtig, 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 rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!